Hvad så sammen? Velkommen til Krav til FIFA og velkommen til endnu en fodboldvideo her på kanalen. Jeg er samlet med Hej, jeg kunne vide, at jeg var med i shotet, så jeg ville lige være ind. Jeg vil også have views. Ah, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det har du også brug for. Ja, det er stop. Vi skal lave en fodboldchallenge, jeg er sammen med JK, OPNG og Matt. Hvis I ikke kender dem, som jeg er en... så tjek dem ud nede i beskrivelsen. Vi kan sige, at vi har allerede optaget faktisk den første af videoerne. Der gik det sådan lidt galt. Shorts det her. Lidt her på, lidt folk er lidt modere til. Men inden i gang med videoen, så skal jeg lige fortælle jer en meget vigtig ting. Den her video er betalt og sponsoreret af ingen andre end Bilka, Sony og PlayStation. Det er altså fordi, at der i Bilka i løbet af efterårsferien, som er her i oktober, bliver afholdt en masse FIFA-turneringer rundt omkring i alle landets Bilkaer. Både Bilkaer, hvad hedder det, i Jylland, på Fyn, på Sjælland, whatever, over det hele i samtlige Bilkaer i løbet af hele den uge, hvor der er efterårsferie. Turneringen hedder Bilka Live eFootball Tour, og den bliver naturligvis selvfølgelig spillet på PlayStation, eftersom de også er sponsor af turneringen. Jeg ved, der er mange af jer derude, der faktisk, som ser min video, der faktisk godt kunne tænke sig at være til de her turneringer. Der er mange, der tit spørger mig, hvordan kommer man til turneringen osv., bla bla, hvordan tilmelder man sig osv. Og jeg har sådan lidt, jamen det er da perfekt mulighed, det har, fordi det er en lidt mindre turnering, der kommer ikke... De helt store prospillere, det her det mere, pointen med det mere er at finde det næste store FIFA-talent. Og derfor tænker jeg, at det vil være fuldstændig oplagt for alle jer, der ser med, at prøve at tage afsted. Det koster kun 50 kroner at tilmelde sig, og man kan altså vinde, du kan vinde en PlayStation for at vinde bare den turnering i Bilka. Vinderen af hver Bilka-turnering kommer så til en finalturnering, til allersidst, hvor man kan vinde en Champions League-rejse for to fuldstændig sindssyge præmier, når man tænker over det. Altså, jeg vil selv ønske, at jeg var god nok til at vinde de præmier, men det er jeg ikke. Men hvad ved, måske er der nogen af jer, der er derude, der er gode nok til at vinde. I hvert fald, jeg vil opfordre jer super meget til at tjekke det ud. Der er link til det nede i beskrivelsen. Super fed præmie, som sagt, koster kun 50 kroner. Og ikke desto mindre, så kommer jeg selv til at være til stede i Bilka Odense, når det kommer der. Så hvis der er nogen af jer, der er fra Odense, eller nogen, der har tænkt sig at tage til Odense og deltage i turneringen der, så kan I i hvert fald vide, nu ved I, at så kan I komme og hilse på mig. Jeg kommer til at være der. Jeg tager gerne billeder med jer alle sammen, hilser på jer alle sammen osv. Det gør jeg med glæde. Så jeg håber i hvert fald, at vi ses. Men det er ikke bare en ganske normal crossbar eller video. En crossbar challenge med en masse forskellige ting. Vi er nu også sponsoreret. Sponsoreret. De har ikke sponsoreret noget. Jeg har en masse ting her, vi skal prøve at ramme overliggeren med, og det, jeg tror også, det bliver fucking sjovt. Det kommer til at foregå sådan, vi starter med en allerførste ting, som er en ganske almindelig bold. Den første, der rammer, får et point. Og når der er en, der har ramt, så hopper vi videre til den næste ting. Og så er det sådan set bare, hvem der rammer flest ud af de fem forskellige ting, jeg har med. Skal lige siges. Os tre, vi ved faktisk ikke, ja, vi ved ikke, hvad det er. Så vi glæder os. Der er ikke nogen anden, der ved, hvad det er. Det er kun mig. Så yes. Lad os gøre det. Hvis jeg rammer nu, kunne det faktisk være faktisk utroligt. Tak. Eske. Shit. Åh, det rammer. Har det rammer den? Åh, lige over. What? Nice, Fiji. I'll try it. Okay. Come on. Bye, have a great time. Bye. Nej, man. Det er så mega tæt på. Det var tæt på. Det var tæt på trækker. Ja. Men. Opinji, siden at Opinji er skudt, så har JK og jeg stadig skudt til at prøve, om vi kan få den i stoppen der. Og mig? No. Det er også bare akavet, fordi jeg rammer nøver og sådan noget. Jeg giver lige lidt testgame, Opinji. Nej! You kidding me? Yes, et point til Opinji. Han er oppe og overligger som den eneste og som den første i den her challenge her. Vi skal have en ny ting nu, så jeg. Det var min pus. Boys, vælg et tal mellem 1 og 5. 4 på grund af Arsenal. Okay, det kan være lige meget, hvad I sagt, for jeg tager den her alligevel, men stadigvæk. Plastikbold, som I kan høre. Ordentlig plastikbold. Og det er altså den, der nu, altså det er stadig crossbar challenge, bare med den her. I believe I can fly. Nej! Fuck, det ser sindssygt ud. Nå, første forsøg. Nice. Jeg troede, det var nemmere. Det rammer hurtigt, når det er. Jamen, man tror jo, det er lidt tæt på, ikke? Du ved det jo heller ikke, fordi du skal bare begynde at sejle op af igen, jo. Du ved ingenting. Hvad sker der? Det dykker! Nej, jeg er for langt.
Åh! Oh, nej! Okay, det var sygt mål. Det var faktisk et fucking godt mål. Gæld! Fuck, det var godt sparket ind. Og det der, det er ikke engang plastikbolden, vi spiller med. Kraft reaktion, det var sådan Matrix, var sådan fuck. Wow. Det der, det var ren Matrix. Var det god? Nej. Den var på vej, det gør den bare. Og ja, eftersom ingen af os var gode nok til at ramme overlæggeren overhovedet, så valgte vi at prøve at rykke bare en lille bit smule tættere på. Vi rykker tættere på, og det bliver ikke meget. Så vi rykkede endnu tættere på. Og endnu mere tæt på. What? Det er aldrig noget fra. Det er en hovedspark, der er væk. Nej! Sidste spark, jeg kan faktisk få et point her, hvis ikke rammer. Så er der bare noget. Nej, oh my god. No. Det gik ikke særlig godt, boys, men jeg har en ny ting. Det er bestående. Og det her, det er en aprikot, eller hvad er det? Grebfrug. Er det en grebfrug? Det er grebfrug. Der er fire af dem, og hvis man har en med, hvis man sparker den i stykker, så, du bare, så kan du ikke få point. Vi klarer det. Vi klarer med alt. Hvis jeg rammer første gang. Så er det syg. Rammer den, det her. Wow. Nej, du vinder det. What? Fuck dig. Nu skal vi lige ramme målægger. What the fuck, man? I got it in my eye! Det er godt lidt. Sidste kast på Kraus. Watch this. Nej! Hvad trækker han op af bussen? Noget, der larmer. Tennisbolde! Og med tennisbolde, der har vi igen, vi kører en runde, hvor man skal skyde med foden, så man kan lige have sådan, eller... Nej! Eller bagefter, så er det bare frit, at man kan kaste og gøre lige, hvad man har lyst til. Yes. Der er fucking det der viske på låret. Ja, og jeg skal have målinger. Jeg har det overalt. Se mit arm. Bare med dressing og sådan noget. Ja. Det var fandme fjert. Nej, lol! Hvis du havde ramt! Det har du prøvet før, hva'? Jackie! Shit! My turn! Er det god? Hvad er det? Jeg ramte nettet, This is it, this is it, this is it. Oh my god. And you fail! Well, tak for sidste skud for os alle sammen. Oh, en eller anden ramme, please. Så har vi videre til sidste ting. Hvis jeg vinder hele den her på vinde en. Jeg tror faktisk, det er den rigtige metode. Bare en lige flugt. Ja. Ikke? Nej, det er ikke. Jeg forstår ikke, hvordan det er muligt. Well, det er last shot, og jeg kan igen. Klar, boys. Åh! Oh, my god. Hvis jeg havde ramt den der, mand. Så
Så som I kan se der, så ramte Matt rent faktisk overlæggeren med en tennisbold, og ikke kun ramte han overlæggeren med en tennisbold, han ramte den på en volley, hvilket faktisk var rimelig godt lavet. Problemet ved det er, at I kan, som I kan se, så afslutter sådan klippet lige efter han ramte overlæggeren. Det er faktisk fordi, at Opinji trykker på slut optagelse på kameraet lige i det Matt han rammer overlæggeren, og det var så uheldigt, vi alle sammen, vi var så irriteret over det, at det er lige i det sekund, han rammer den, at den stopper. Man kan stadig lige præcis nå at se, at han rammer. Men det er ikke sådan helt vildt meget. Jeg tænkte, jeg vil bare lige tage det med alligevel for god ordens skyld. Det kommer heller ikke til at tælle som et point eller noget, men jeg synes faktisk bare, at det var sådan rimelig vildt, han ramte den, så jeg vil selvfølgelig lige tage det med. Well, boys, vi har den sidste challenge. Hvis I sparker til den her, så får I nok lavet en i foden. Jeg kan ikke se, hvad det er. Det er en sten. Det er fidget spinner! Oh my god! Der har vi en thumbnail, jo. Det er super. Så kan man sige, det er titlen. Oh my god. Prøv lige. Vi skal lige have en thumbnail. Tak for formdelen, drenge. Hvis det ikke er formdelen, så er det ikke for formdelen. Let's go. Vi har 4 skud hver. Matt og Opinji er de 2 første, der skyder. Jeg ved ikke, om jeg har sparket til den. Ej, det tror jeg ikke. Det gør jeg fandme ikke, det hele. Men jeg tager ikke ansvar, hvis du kommer til skade. Der skal ikke noget. Ja, okay. Var den der? Er I klar? It's about to go down. Spin. Og... Fuck this shit, I'm out. Boys, I ved jo, jeg er prof fidget spinner og rå. Ja. Hvad så? Det var ikke. Jeg kommer til at ramme Matt, det er ret sikkert. Men, Det giver gode views. Så. Fidget spinner challenge, turn wrong. Den gik i stykker, den der. Oh. Jeg tror, jeg smadrer den der. Ups. Tjek, du måske lige... Den fungerer, der skal bare lidt gaffa på. Bare sådan, du ved sådan, den rører ud den. Okay. Der kommer så. Den her, den fungerer så helt fint, vil jeg sige. Oh my... Hvad gør du? Hvad skete der? Det var så det. Opinji, mand. Opinji. Det var videoen. Let's go, baby. Vi er så dårlige. Selv med 4 forskellige tilfældige objekter med sådan 20 skud samlet, var der ikke nogen, der ramte noget. Jeg står der for den her football challenge video lidt anderledes. Ja, jeg ved godt, I kom med den her kommentar. Der kommer. Sorry. Der kommer Safa, jeg kommer til at folk der var sådan, fucking shit, det kan ikke ramme mig. Ja, hold op. Men to be fair, det gjorde vi heller ikke. Men jeg ved ikke, i hvert fald, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at smid like på den, check JK FIFA, Opinji, FIFA ud nede i beskrivelsen, I har lavet football challenges på alle deres andre kanaler, så gå endelig ned og check dem ud, der er en masse fede challenges, og det vil være ud over det, så det kan man sige en tusind tak, fordi vi et i så meget sammen, og se, hej, og vi ses, hej, fuck sake.